Hej alle sammen, velkommen til endnu en video her på Paluk og Mommes Ekstra kanal. I dag der vil vi rigtig gerne vise et hotel frontere her i Dubai i de Forenede Arabiske Emirater. Det er et 4-stjernet hotel, og vi synes selv, man får rigtig, rigtig meget for pengene. Prøv en gang lige hurtigt at se det hotel der. Øj, jeg svajer i ryggen. Nej, min ryg. Det er fordi, jeg har spændt GoPro'et på skisækken i dag. Så han har GoPro-manden i dag. Det er han faktisk stort set altid. Det kan godt lide at være at gå her bag kamera, og så bare gå og hygge lidt stille og roligt, Momme. Altså, det er jo en af de hyggevlogs igen, og vi beklager lige først og fremmest igen, hvis lyden den skulle være lidt talentløs. Der er som sagt ikke mikrofon på den her GoPro her, men de andre gange har det ikke fejlet noget som helst. Jeg tror, det er skide godt. Smid et like og subscribe her til kanalen, hvis det her det er noget, vi skal lave mere af, og I godt kan lide det. Men hotellet her, hvis vi lige kigger over på det igen, det hedder Armada Blue Bay for Paluk og mig, for to personer. Et to personers værelse med morgenmad og aftensmad, også aftensmads buffet og morgenmads buffet. Der betaler vi 500 kroner. Og det er virkelig, virkelig altså, billigt. Altså 250 kroner for mig, 250 kroner for Paluk. Altså værelset, det er jo formidabelt, Momme, og også den mad. Nu kommer I godt nok ikke lige til at se maden i dag, men morgenmaden er super, super fin. Masser af frugt, masser af brød og masser af varme retter samtidig, og pandekager, det er det bedste af det, venner. Men derudover så vil jeg altså lige hurtigt, Momme, vise byen her, for prøv lige at se. Klokken hernede nu, den er cirka 5:45, og prøv lige at se, altså solen er ved at gå ned. Det er bare den her højhusby her. Den her store fake by. Amen. Momme, jeg kan sgu faktisk godt lide det. Indtil videre, der har den været super, super god imod os. De har lidt af det hele, det er også det, vi har snakket med Brice om. Det er sgu en by, hvor man kan det hele, Momme. Det er ikke det, man ikke kan. Det område, hotellet ligger i, det er lige hernede, der har vi, hvad hedder det, Dubai Marinaen. Ja. Så, og der er også et Dubai. Husk altid at tale ind i kameraet, min ven, fordi lyden den går den vej. Ja, det er rigtigt. Men det område, det ligger i, det er simpelthen Dubai Marinaen, kan man jo godt sige. Lige herovre bag vejen herover, der har vi Dubai Marinaen, som er sådan en havnepromenade. Og så, der hvor alle de store jagter ligger, der hvor de rige holder til, Momme. Simpelthen. Og så lige lidt længere nede, der har vi JBR Beach. JBR Beach, der hvor man går og hygger sig, og bare også igen har skies. Den her del, hvor vi bor i, altså på den anden side af floden, det er den fattige del. Jamen altså det eneste problem, der lige er, det er, at jeg ved ikke, om det er det, du kalder floden, men der er en vej der, som lige på den anden side af vejen, der ligger det hele, og vi ligger så på den billige side af vejen. Man kan godt gå dernede, det tager bare lidt tid at gå. Ja, men nu skal vi altså ind her på Armada Blue Bay Hotel, som vi altså bor på her, og det er faktisk alle tre bygninger her. Den bygning, vi bor i, som det ligger derovre, det er hovedbygningen, mens vi har bygning nummer 2, og der står faktisk nummer 1 derovre. Ja, jeg er lidt forvirret, men vi bor i hvert fald derinde. Vi bor rigtig, rigtig, rigtig højt op, som vi måske allerede har fundet ud af i vores vlog på main-kanalen, som kommer op herfra. Der er 40 etager. 40 etager i bygningen. Sikkerheden den er også rimelig sådan høj her i Dubai. Nu har der selvfølgelig været lidt meget skandal her om det på det seneste. Men af hvad vi har set, alle folk spritter af. Folk går med mundbind, og det virker til, at de restriktioner, der er hernede, folk de går, altså de, hvad hedder sådan noget, dem overholder folk. Ja, folk de er faktisk super, super gode og tager hensyn og det hele, og deres spritdispenser over det hele. Nu går vi ind igennem hotellet her. Hey, receptionen herovre, hvis vi lige hurtigt skal tage et kig. Den er lige der. Her man ankommer. Det sjove ved hotellet, det er, at vi ankommer om natten og check-in, det er klokken 2. Det er de rimelig strenge med. Nogle gange så kan man godt være heldig at få et værelse noget før. Ikke på det her hotel, der er det klokken 2. Og nu skal vi hurtigt hen og tænde her, fordi der ej, er nej, hvorfor trykker jeg ned? Det var en fejl. Åh, oh, der var en, der er luksus. Hej. Super, super, super sødt menneske, Momme. Men det er jo et rigtig, rigtig, rigtig højt hotel. Der er sgu mange etager, prøv lige hurtigt at se. Det er faktisk lidt sindssygt, det der, venner. Altså, I kan også lige hilse på mig. Hey, lige her løse, men hej, det er godt. Jeg har det i hvert fald super godt. Altså, til gengæld, elevatorsystemet her på hotellet, det er så dårligt, I ikke forstår det. Altså, det er virkelig dårligt. Ja. Nu kommer vi ud her, Momme, og her på den her etage, det er etage 1, der har vi altså to ting. Hvis vi starter med at gå til højre. Det er buffeten. Buffeten, ja. Der er måske ikke så meget at se derinde, så det kan vi bare lige lynhurtigt gå ind. Hello! Det her, det er simpelthen buffetområdet, hvor man spiser morgenmad og aftensmad. Og som sagt, god mad. Den er meget udmærket, buffeten. Men man skal vi ikke næsten prøve at gå ud her den her vej, fordi så kan vi komme lige op forbi poolen, som der altså ligger herhen til højre, og så kan I også se, hvor man også godt kan spise sin mad udenfor. Jamen altså super, super fint. Igen her, prøv at se, hvad man kommer ud her. Rigtig, rigtig fint område. Og så hernede har vi faktisk et lille grønt område, hvis jeg lige kan få skisækken op over. Prøv at se der. Ja. Og det dernede, det skulle faktisk være en rigtig god restaurant. Vi har fået et visitkort dernede til, for de siger selv, at der er så travlt, som man skal bestille bord, hvis man skal derind. Pjat med dem. Ja, skidt. Det er bare lidt eksklusiv. Man kan også sådan, altså det er også en restaurant det her. Nu er vi buffet, men man kan også bare bestille mad her. Ja, det har vi selvfølgelig ikke rigtig prøvet, men det ser også okay ud maden. Ja, vi så en gammel mand i går, han havde bestilt en stor fed øl, og så også en burger, Momme. Den så faktisk god. Så kom vi altså op til poolområdet. Poolen her skal man vende sig til, det er noget andet end Maldiverne. Den er så lav her, og så er den bare iskold. Den altså, det er kulden er det værste. Ja, den her, ja. For Momme, der er det en lille mini-orm. Der er det en lille laberlav. Men normalt så er der så poolbar her, den er så lukket lige nu, men altså, man kan lægge sig op her i poolen, og så få serveret en øl, tror jeg normalt. Der er altså også et eller andet, der siger mig, Momme, at det her, det førhen var et af de
fine hoteller, men nu er der efterhånden kommet så mange nye, at det nok er blevet noget af det mere uhumske, hvor billige hoteller. Jeg tror også, prisen er blevet sat rigtig, rigtig meget ned, men her går vi, og hvis vi så går ned ad trappen, som der er lige her, så kommer vi altså ned til fitnessrummet, som der kommer ned til venstre. Lad os lige skynde os at hoppe her. Jeg kan godt love jer for, det er altså også hårdt at gå hurtigt rundt her med mundbind på, vel at mærke, og så i den her varme. Men lad os lige prøve at se her, fordi nu håber jeg ikke, der er nogen inde i fitness. Fitness, det ligger simpelthen lige her. Bummeli, bummeli, bum, om vil du åbne? Ja, hvor ser vi lige? Hvad er det der? Maximum 4 personer, det er... Og det er den gode håndsprit, det er sådan en flydende en. Okay, der er så mange mennesker der. Okay, ja, jamen I kan lige hurtigt se fitness, så gør vi os bare ud fra igen. Okay. Og der er virkelig, okay, de overholder bare glemme, hvad jeg sagde. De overholder det overhovedet ikke. Jeg tror, der var 5-6 derinde, eller sådan noget. Mamma, jeg er lige begyndt at træne, men jeg ville ønske, at jeg kunne vise jer min overarm her, men alle tre gange, vi har været inde, der har vi haft det hele for os selv. Men venner, nu skal vi lige hurtigt op på 39. etage, som der er vores etage. Fuldstændig helt. Og det tager altså 2-3 minutter, så jeg tænker bare lige hurtigt, at vi slutter herfra. Jeg vil bare lige hurtigt sige, at... Nå, nu kommer den alligevel. Men altså det her elevatorsystem, nu ved jeg egentlig selv nu. Men vi havde læst ind på sådan reviewsne, at det skulle være virkelig, virkelig dårligt. Og så tænker jeg sådan, hvordan kan en elevator være dårlig? Men altså fordi der er så mange etager og kun 3 elevatorer, den står hele tiden. Altså det kan tage 5 minutter at komme ned i lobbyen, og det er ikke engang løgn op fra 39. der. Så kører man ned, så kommer der nogen ind, så kører man videre ned. Så det tager 100 år i hvert fald. Ja, det er fuldstændig sindssygt. Nu skal jeg også bare op på 39. etage, så det tager 100 år det her. Møgne. Så ankom vi sgu etage 39. Lad os skynde os ind på værelse. Det er også snart ved aftensmadstid. Det kan jeg godt mærke i skisækken. Ej, momme. 2 sekunder, inden jeg lige hurtigt. Lad mig lige hurtigt vende mig om. Og så løber jeg lige herhen. Jeg håber, at Cobra, det kan følge med. Prøv lige at se her, venner, en udsigt. Det er altså fra et meget, meget uhomst vindue igen, som der ikke har været vasket i 100 år. Jeg ved ikke, om I godt kan se noget, men wow, prøv lige at se den her del af Dubai også. Det er altså bare en masse små hus, eller små og små. De er nok kæmpe store. Jeg kan ikke rigtig se så godt herfra. Lad os skynde os at komme tilbage til momme. Så nu kommer vi, momme. Har du døren åben? Jeg løber fra jer. Jamen det går stærkt, det går stærkt, det går stærkt. Wow, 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 wow. Og vi bor i 3905. Bum, bum, bum. Jamen, kom ind med det, ja. Der er lidt rodet, venner, når vi bor her i et stykke tid, men ja, det er sgu lokum, men det kan I lige hurtigt se. Det er da sgu så meget spændende ved. Lokum, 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 og så lige mommes Kenzo underbukser lige der. Kenzo for life, momme, det er de ægte. Men 2 kæmpe senge her faktisk, og altså det fedeste værelse, det er alligevel udsigten herude. Det sjove det var faktisk også, fordi hver gang vi bor i hoteller, hvis vi husker det, så tjekker man lige TripAdvisor inden. Og det her hotel, det havde fået rigtig dårlige anmeldelser af en eller anden grund. Og så føler man lige lidt sin mavefornemmelse, fordi altså normalt, når ting får dårlige anmeldelser, så vælger man det ikke rigtigt. Men nu tænkte vi vælger det alligevel, fordi mange gange... Nej, mamma, nu kan du ikke snakke mere snart, fordi den her udsigt her, der skal ikke snakkes, der skal bare ses. Altså lad mig lige prøve at stille mig op på stolen her. Så jeg lige bliver lidt højere med det her GoPro-mausen. Amen. Det er sindssygt det her. Wow, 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 wow. Det er sygt. Det er crazy daisy, mamma. Og med aftensolen. Det jeg vil sige med anmeldelsen, det var, at normalt når ting får dårlige anmeldelser, så er det folk, der virkelig er vant til noget fint, fordi de skriver ud med værelserne beskidte og sådan noget. Men så tænkte mig og Palu, ved du hvad, vi tager det alligevel. Vi lod det ikke skræmme væk, altså lod det skræmme os væk, hedder det vel. Og så valgte vi det alligevel, og man får rigtig meget for pengene på det her hotel, vil vi sige. Og mig og Palu, vi er heller ikke så sarte. Men 500 kroner for 2 personer, for 1 nat, med morgenmad og aftensmad. Det synes jeg, man får meget for pengene på det her hotel. Ja, og det hedder altså Armada Blue Bay Hotel, så super, super, super fint, venner. Og det skal lige faktisk hurtigt nævnes, at fra lufthavnen, Dubai Lufthavn, og hertil, der gav vi, hvad fanden var overhovedet, vi gav? Var det 200 danske kroner, tror jeg? Yeah. Eller 180 eller sådan noget. Men det var også om natten. Det var om natten, og det var med ekstra dyre takster, så det er altså også billigt at køre i taxa hernede, venner. Og det vil jeg så lige sige, det der med, at man kan ikke få lov at tjekke ind før klokken 2. Til gengæld, så kom vi der om natten, og så klokken 6, der kunne vi få lov at få tidlig indtjekning. Det gav vi 200 kroner for i alt. Det var godt givet ud lige der, det var ankom klokken 6 om morgenen. Der havde vi brug for at sove. For vi har førhen lavet den fejl i Thailand, da vi var derude, at vi simpelthen bare lå i receptionen, men så fik man ikke sove ordentligt. Nej. Og så var hele den dag, første dag ligesom spildt. Det her, det var faktisk godt givet ud, og det var lidt dumt af os. Vi ventede faktisk i lufthavnen i halvanden time på, at vi håbede på, at okay, hvis vi kom om morgenen, så kunne vi nok godt få gratis indtjekning. Men det kunne vi sgu ikke, så vi kunne allerede faktisk have været inde om natten klokken 4 og fået endnu flere timers søvn. Men momme, var det ikke også næsten alt for den her lille guidede tur igen? Altså, jeg håber, I godt kunne lide at se med og synes, det var fedt lige at se sådan et hotel. Så hvis I en dag skal til Dubai, så har I i hvert fald en idé om, hvilke hotel I for eksempel kunne tage, som I i hvert fald ved, til billige penge med udmærket mad. Så, og som det også ligger dejligt centralt faktisk. Jamen det er egentlig, smid et like og skriv noget i kommentar. Hvis vi skal gøre det her, lave sådan en lille guide på alle de hoteller, vi besøger i hele verden. Ej, det ved jeg ikke, om jeg har tid til, men
i hvert fald prøve at give noget inspiration til nogle hoteller, man kunne vælge ude i verden. Så smid et like, hvis I vil se det. Og nu skal jeg ikke stå og køre mit mundbind heroppe foran kameraet. Det er så dumt, så dumt, så dumt. Så, ødelægger billedet. Men igen, tusind tak, fordi I gad os med. Det har været en fornøjelse. Venner, der er sgu ikke så meget andet for end bare at sige. Vi ses i vores næste video her på Ekstrakanalen. Hvornår? Det ved vi sgu ikke endnu, men lige pludselig så kommer der en. Kan I have det godt? Ha' det som I ser ud. Møgne. Adi, adi, adios.